venstre håndflade. Det skal jeg nu. Måske kan du mærke, at det vejer lidt mere, og du får lyst til at tage din arm lidt længere ned. Hvad fanden? Du kan ligesom mærke, at der er noget vægt i det her. Nu prøver jeg at hælde noget vand op i det. Så nu bliver det måske lidt tungere. Og jeg hælder nu. Og nu stopper jeg. Herovre, ved siden af mig, der har jeg en heliumballon. Når du får den i hånden lige om lidt, så vil du nok mærke, at du gerne vil, altså så er din hånd lidt længere op. Altså. Så den giver jeg dig i din højre hånd nu. Så hvis du holder fast i den. Og du kan ligesom mærke, at den gerne vil svæve op i luften. Bare hold fast. Og nu kan du prøve at åbne øjnene. Det er sindssygt! Altså, du går ikke ud, det er uhyggeligt,